Hvorfor har du ikke taget en p-piller? Jeg har glemt det for helvede. Jeg tager dem nu. Hvad gør? Spasser. Hun har fandme ikke taget en p-piller. Kom her, vi gider kraftet med købe. I gør jo bare ligesom de der eskimoer, de får så sprøjt hver halve år. Så nu kom her, vi gider fandme ikke køre med de klamme idioter. Så kører jeg med hende. Altså. Hvad nu? Hold lidt. Hvad? Hvad så? Står jeg blaffer igen? Ja, vi står og blaffer i bilen. Hvor skal I hen af? Lille strand. Hvad så skal I til ligesom de der lorte morsbrødre siger? Til mors? Vi skal bare til Lyby Strand. Vil du med? Ja. Jamen, til Lyby, så kan jeg. Og så Skal jeg godt? Hvad satan? hvad fanden har de gang i? Hvad fanden laver de røvhuller? Du har sgu da Mia. Fuck. Bare køb til sommerhus. Vi kører bare nu. Han ser jo Så, hvad vil du have? Altså, det er en rødhåd. Hvor? Hvad tager du? Jamen altså, kan vi dele hende? En blondine, hun skal ikke så... Nej. Okay, jeg jeg tager blondine. Hvor fanden har I været henne? Hvad fanden var det for nogle tøser? Hvor gamle var de, helt ærligt? 15 og 17 år, mand. Det var noget for Ja, dummer. men vi vil i hvert fald ned til stranden. Nu vil I med, eller hvad? Det tror jeg fandme ikke. Nej. Det er så helt ærligt. Kom her. Vi skrider. Bare fordi du ikke tager p-pillerne! Mig lyder. Hvad så? Skal vi bare ned og bade, du? Bare noget badevand? Ja. Så vi kan finde de der piger der, altså. Det er godt så. Wow! Der er ikke. Har vi ned i vandet? Ja. Er det også? Jeg ligger lige og svømmer. Du har mønt i mad bukser for kære. Helvede, ikke også? Du må fandme lige vente lidt rigtigt så. Hvad fanden var det? Hvad helvede? Så er du sammen. Det er jeg fandme af! Jeg har brændt min tissemand! Ej, Kan Frank. du fandme helt rød? Men Frank, du klarer dig selv. Ej, Frank, er den helt rød? Er du sikker på, at den ikke bare er lyserød? Kasper, vi skal hjem nu for helvede! Kasper, kom nu! Jeg gider kraftet om, Kasper, mens jeg må jeg se skal på Mia. din skinke. Kasper, nu! Hej, tøser! Og for helvede! Mia, min pik! Min pik! Mia, du min pik, den er helt rød! Prøv lige at se! For satan, Frank! Pak det væk, pak det væk! For helvede! Den brandmand, for helvede! For satan, Frank. Hvordan fanden kunne du brænde? Hvad fanden? Vi er ude at bade, for helvede! Har I været ude at bade? Har du været ude med? De ville da ikke være Vi var ude at bade. De ville da ikke. ikke med os ud at bade. Nej. Jamen, vi var ude at Hvad bade. var det der med, at man ikke ville bade i dansk vand? Hold kæft. Jamen, prøv lige at se, Mia! Du må nødt til at suge den af, for helvede! Mia! Helvede, Mia! Frank. Mia! Prøv lige. Skat, jeg var ikke med til noget af det der. Jeg var ikke med til noget af det der.
Jamen prøv lige at min pik for helvede, Mia. Mia. Ej, hvad fanden laver I her? Du glemte din Toblerone på stranden. Hvornår har I været sammen med dem? Var I ude at bade? Ja. Så I vil gerne bade med dem, men ikke med os? Hold kæft, mand. Det er fandme ulækkert. I har fandme været pisse uærlige, mand. Vi er sgu da ikke den eneste, der er uærlig. Du er sgu da pisse uærlig med dine p-piller. Ej, Frank, nu holder du fandme din kæft. Skat. Det gider jeg simpelthen ikke høre på, det der. Kan I have det godt? Det her, det er simpelthen for meget, det er. For helvede ikke også. Nej. Ej Mia, du må fandme undskylde det der med pigerne. Det var altså ikke meningen. Og det var fandme også Kaspers skyld alt sammen. Jamen, kan du så ikke, eller hvad? Har du set min pik? Den er helt rød. Ej, må jeg lige se. Skal du lige se igen? Det er altså helt stille. Lige sådan en indtaget reje eller sådan noget. Ej, du siger ikke sådan noget om min dejlige pik. Vel? Ej, men det er da ikke ligefrem det, der jeg har lyst til at sutte af med. Det kan jeg ikke modtage. Altså Frank, hvordan har de glemt det? Ikke særlig godt, nej Kasper. Okay, super. Men det vil så sige, at dig og din lille veninde, I kan ikke hygge jer sådan lidt? Hvad er du ude på? Hvad er du ude på? Det er fordi, jeg vil høre, om vi ikke godt kunne låne en dobbeltseng på grund af, at mig og min lige synes. Det kan I godt. Ja, men det kan I godt. Det er jo lige meget, Frank. Det går jo en måned nu. Det er jo lige meget. Frank, kom nu ud. Jeg skal lige komme klar. Frank, kom nu ud. Kom nu ud, Frank. Kom nu, ud, Frank. Ej, for helvede, Kasper. Altså. Vinkel af. Mit. Ej, jeg kan ikke skille øjnene ad. Fedt. Den filmer nu. Nå. Hvad? Har du ikke taget din p-pille? Ja, jeg glemte det for helvede. P-koder. Hold nu kæft. Hvad? Jeg er ikke med. Er jeg klar? 1, 2. Det siger jeg. Kom, jeg er klar. Hvad skal jeg sige? Hvornår skal jeg sige noget? Det var sgu da kællingerne. Mine bukser. Mine bukser. Kom nu, mine bukser. Body boy! Fuck, var du klap. Jeg har voldtægt, mand. Ja, for helvede godt. Det er ikke så godt. Jeg får min tøj igen. Hvis hårvækst, vil noget. Er der nogen, der har en skraber? Du har vist ikke været bedre, der er en måneds tid, eller sådan noget. Jeg tror, vi skal have fat i hende. Jeg vidste, der var et eller andet over. Hvad siger de? Kan vi få en hækkesaks? Bagom.